de udbetaler mig en stor check, fordi jeg truer med en retssag. Der er ikke kapiteret, som ikke vil undgå en retssag, baseret på en ufordøjelig tørkage. Nu har jeg prøvet hver dag. To uger. Jeg begynder at tro, at de aldrig nogensinde hopper på den. Du kan godt slappe af nu. Du er genkendt. Undskyld, kender vi hinanden? Nej, du kender ikke mig, men jeg kender dig. Jeg kan lukke sådan en som dig på lang afstand. Du er professionel. Jeg forstår altså ikke helt, hvad du mener. Det jeg siger til dig er, du er en luder. Hvad? Ja. Er du okay, skat? Nej, jeg har lige kendt mig en luder. Det er også blevet tid til selvransagelse for gigoloen Nick Bjarnested, hvis forretning går trægt. Jeg har altid haft en meget høj seksuel intuition og styrke. Jeg mistede min mødom allerede som 23-årig til en lokal bibliotekar. Nu opstår der så en situation, hvor man bliver nødt til at tænke, skal jeg nytænke hele mit seksuelle imperium? Eller skal jeg bare stå af? Giv op? Er der ikke længere brug for den bjarnstedske salami? Kan I rumme det? Heldigvis for lærlingen Jeppe ved hans lærermester alt om, hvordan en rigtig sexet gigolo skal se ud. Kvinder elsker en åbenstående skjorte, og i særdeleshed, hvis flipperne sidder uden på blæseren. Kan jeg lige hjælpe dig med den der engang? Sådan. Så blev jeg lige lidt mere moderne. Desværre har ikke alle ekspedienter den samme viden om, hvad kvinder tænder på som Nick. Og de to gigoloer forlader igen butikken. Nick og Jeppe er nået til det næste skridt i lærlingens sexuddannelse. Og Jeppe kan ikke vente med at se sin lærermester i aktion. Hvad siger du til, at jeg lige til en start viser, hvordan det skal gøres? Så ses vi her i kafeteriet i morgen. Yes. Kig og lær, Jeppe. Kig og lær. Altså, det er virkelig spændende at se Nick, når han er på arbejde. Altså, han er bare så selvsikker. Og damerne, han trækker dem jo ind i hans sexunivers. Lige med det samme. Ja, det behøver så ikke. Ja, hej. Gider du at komme ned til caféen igen? Ja. Godt. Hej.